Kongensløjd blev stiftet i 2014 af en dygtig designer, som har et godt købmandskab også. Man laver i dag tøj og designerartikler til børn. Virksomheden vækstede kraftigt efter stiftelsen. I 2022 beslutter man, at der er brug for en ny regnskabsstruktur. Derfor bliver virksomheden solgt til en udenlandsk kapitalfond. Det er også på det tidspunkt, hvor man begynder at omstrukturere og modne virksomheden til en ny fase i dens livscyklus. Det er også i 2022, hvor man stifter en IT-afdeling, og hvor jeg bliver ansat som IT-chef. Min første opgave var at analysere behovene. Hvad skal fremtiden byde på rent systemteknisk? Og da vi havde analyseret det, så lavede vi en transformationsprojektplan for, hvordan vi skulle flytte ind i en ny forretningssystemarkitektur med blandt andet Business Central. Og det blev så godkendt af bestyrelse og ejer. Og så startede IT-transformationen i Kongensløjd cirka et halvt år efter, jeg startede i virksomheden. Business Central er jo ekstraordinært meget udbredt i Danmark i historiske årsager. Det gamle Navision blev skabt i Danmark. Det betyder også, at når vi kigger omkring i vores branche, modebranchen og relaterede brancher, så er Business Central det mest benyttede system for mindre og mellemstore hele vejen op i midtmarkedet. Derfor var det en naturlig beslutning for os, at vi valgte at gå Business Central-vejen. Det, som ikke gav sig selv, det var hvilken brancheløsning og hvilken partner. Så det var i høj grad det, vi analyserede på. Og så sammenlignede vi så brancheløsninger. Og en kombination mellem, at Pebblestone var en anerkendt brancheløsning, kombineret med Elbæk & Vibes gode omdømme, var så derfor, at vi valgte at gå med kombinationen Pebblestone og Elbæk & Vibes. Man kan sige, at vores Business Central og relaterede systemer er en ret så stor systemarkitektur, vi har bygget. Vi har bygget en samlet systemarkitektur med alt fra PIM til PLM, B2B-portal, e-commerce-portaler, Microsoft Fabric og Power BI setup. Og det betyder også, at vi har bygget en systemarkitektur, der kan holde en virksomhed, som er markant større end den, vi er i dag. Og det er fordi, vi simpelthen har bygget til fremtiden. Det betyder også, at vi har brug for nogle meget professionelle konsulentpartnere, som er vant til at understøtte større virksomheder, for hvem stabilitet, sikkerhed, udviklingsprincipper er vigtige ting. Og det betyder også, at hvis man kigger ud i Business Central-markedet, jamen der er masser af konsulentbyråer, der kan levere det, men listen snæver sig ind, når man har brug for noget, der er ret skalerbart og stabilt i en større setup. Jamen, vi valgte med at gå med en integrationsstrategi, hvor vi af hensyn til både økonomi og timeline, så udelukkede vi en større integrationsplatform, og så valgte vi i stedet for inden for forskellige områder at integrere på forskellige måder. Det vil sige, at vi har en del integrationer kørende med Elbæk & Vibes Dataflow-app. Det er en extension til BC, hvor vi kan orkestrere integrationer til og fra Business Central. Og på andre områder har vi bygget med Azure-komponenter selv eller med en konsulentpartner, herunder også Elbæk & Vibes. Så det har været efter behov og efter system, vi har kigget på det. Se fra et kommercielt perspektiv, så står vi i dag med en forretning, hvor vi i høj grad vækster internationalt. Og vi gør det på den måde, at det er IT's opgave og forretningssystemets arkitekturens udgangspunkt, at den skal tilpasses forretningen og ikke omvendt. Så når vi åbner en ny distributør i udlandet, eller vi åbner en ny online salgskanal osv., så er det vores opgave at tilpasse det til det, forretningen vil. Det vil sige salgscheferne og andre. Det de beslutter, det tilpasser vi os til. Det er det, vi kan med en rimelig åben systemarkitektur med Microsoft-systemer herunder Business Central og andre systemer, som vi kan konfigurere kode i. For mange virksomheder herunder Kongensløjd, så er det måske det største projekt, man gennemgår i 10 år, over en 10-årig periode, hvor man først går i gang med ERP og relaterede systemer, så man skal være klar til det. Men man skal også huske at tænke langsigtet. Så selvom man synes, at det hele kører måske meget godt i dag, så skal man spørge sig selv, hvor er vores virksomhed om 3 og 5 år? Og så er det det, man skal bygge til. Kongensløjd er et premium brand inden for mode og designartikler til børn. Den salgsstrategi, man har, det er, at vi rigtig gerne vil ud i metropolerne, vi vil gerne ud i verden, og det er også derude, hvor vi har et stort pull fra kunderne. Det gælder blandt andet Sydamerika, det gælder Nordamerika, det gælder Sydkorea, Kina og andre steder, hvor der i metropolerne er et stort efterspørgsel efter vores design. Det betyder så også, at vores distributionsstrategi og arbejdsprocesser er ret komplekse, fordi vi ikke er store på nogle enkelte få markeder, ud over Danmark selvfølgelig, som er vores hjemmemarked, jamen så er vi ret spredt. Og det betyder, at vi har en del kompleksitet i logistik og salgsprocesser. Vi har investeret massivt de senere år i at vinde det amerikanske marked, og for at gøre det besluttede man for flere år siden i forskellige skridt. Først at etablere sig fysisk med salgskontor i New York. Derefter etablerede vi eget ERP-system, og til sidst her har vi netop åbnet eget lager i New Jersey også. Så har vi så en Business Central hostet i USA,
hvor vi har det, der hedder intercompany flows kørende mellem det danske selskab og det danske lager, og det amerikanske selskab og det amerikanske lager. En af de klassiske udfordringer har været, at det er jo ærlig snak i mange af den her slags projekter, at når man sætter ting i funktion i eksisterende systemer eller nye systemer, så virker de jo aldrig perfekt fra dag i dag. Og derfor har det altid været vigtigt at vide, at man har en partner, som tager telefonen, når man ringer, og som samtidig forstår, at den fejl, man må stå med i produktion, som det hedder, hvor rammer forretningen, når de møder om morgenen, jamen det er vigtigt, og at tandhjulene skal køre. Så en leverandør, som forstår, hvilken fejl og hvilke behov man har i sine systemer, og som forstår at reagere hurtigt på det, og det har vi haft med at bevare.